Kvæsthusmulen er et eventyrligt sted midt i byen. Her kommer Københavns nye plads, der skal give mennesker gode oplevelser året rundt. Lundgaard og Tranberg er arkitekter på både parkeringsanlægget under Kvæsthusmulen og selve Kvæsthuspladsen ovenpå. Pladsen ved skuespilhuset indrettes til sommeren med høj himmel og varme, men også til aktiviteter, når det blæser og er mørkt. Planlægningen begyndte i 2010, og alt skal stå færdigt i 2015. Det værste, der kunne ske på det her sted, med en kælder, som ligger så dybt i jorden, uden en bygning ovenpå, det er, at kælderen faktisk virker som en korkprop. Så noget af det, vi skal have etableret, det er en masse forankringer fra bunden af kælderen og dybt ned i undergrunden. For ellers vil kælderen faktisk skyde op af vandet og sejle væk. Vi laver forundersøgelser som ingeniører på grund af, at de største usikkerheder ligger for os som regel i, hvad er der i undergrunden og hvordan er omgivelserne omkring os, når vi skal konstruere. Og på grund af naboerne her, som dels er skuespilhuset og hotellerne bagved, er vi nødt til at få en fornemmelse af, hvor store påvirkningerne vil blive. En vibrationsundersøgelse foregår på den måde, at man starter med at opstille sit måleudstyr, der hvor man er interesseret i, om man kan høre støjen. Udenfor på pladsen, hvor man vil bygge, der har vi en meget stor maskine, som kan vibrere og sætte jorden i svingninger. Og så måler man inde i huset og registrerer de her meget små vibrationer. Så vi kan få en fornemmelse af, hvad kan brugerne acceptere under byggeriet. Andre forundersøgelser kan gå på visuelle inspektioner, hvor man for eksempel med dykkere, som vi gør her, hopper i vandet og ser på, hvad er tilstanden af de eksisterende konstruktioner, som vi skal bygge op mod. Der er sådan et tydeligt eksempel her. Første gang man ser nålen, så ser det ud som om, at den stadigvæk er intakt. Når man så tager fat i den og vrider den en halv omgang, så kan man simpelthen dreje hele klodsen af. Grunden til, at vi har dykkere i vandet for at kigge på de eksisterende kajkanter, er, at sådan nogle målekonstruktioner typisk har en begrænset levetid, og det gælder også på det her sted. Det har faktisk været en af konklusionerne indtil videre, at det ser ikke specielt godt ud. Vi kommer nok til at bygge noget nyt uden på de her kajvægge, for at det igen kan stå i 100 år fremover.